Vi elsker å pose ballonger opp her ute på gulvet. Det er så sjovt. Så råber jeg, værsgo, så løber I alle sammen, ikke også? Ej, ej, det er ikke alle sammen. Jeg skal bare kigge over til kamera. Rigtig godt, sagde jeg. Nej! Nej. Nej. Ej, så sprang min! Der fløj hende sgu igen. Jeg har desværre heller ikke fået vasket mit hår. Nu skal jeg giftes. Måske kom ballonen for sent nu. Vi gør lige en gang til. Ja, sig goddag. Det gør vi lige en gang til. En gang til. Det er ikke sådan at være filmstjerne. Det er nu, I er helt tilføjet her. Nej! Giv ham ballongen. Tag luften ud af den. Jeg skal... Ej, shit. Du smiler så meget, at vi kan se bisserne. I skal bare grine helt med mig. Kom så, lille trold. Ej. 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 Jo, jo. Ej. Du elsker det i hvert fald. Er de for forhold til poste her? Nej. Hvad så? Blev det godt? Det blev rigtig godt. Ja. Nej, det var fantastisk. Ja, det var fantastisk. Undskyld.